Hej, jeg vil gerne vise dig vores nye awareness-modul her i North. Vi ved alle sammen, at medarbejdernes adfærd er en kæmpe del af sikkerheden, men det kan være svært at måle på, om ens awareness-indsats rent faktisk virker. Det er præcis det, vi har sat os for at løse med det her modul, så det ikke bare bliver en checkbox-øvelse, men noget, vi kan dokumentere effekten af. Og det hele er selvfølgelig integreret med resten af jeres GSC-platform. Det første, jeg vil vise jer, er vores quizmotor. Vi har lavet en række målrettede quizzer, der tester både viden og evnen til at træffe de rigtige valg i hverdagen. I kan selvfølgelig rette quizzerne til, så de passer præcis til jer, eller lave jeres egne med jeres politikker, spørgsmål og awareness-film. Det smarte er den løbende feedback. Hvis vi kan se, at en hel afdeling dumper i phishing for eksempel, så ved vi præcis, hvor vi skal skrue op for træningen. Og det gør vores indsats meget mere datadrevet og meget mere effektiv. Næste stop er benchmarking. I stedet for bare at gætte på, om jeres medarbejdere er skarpe nok, så kan I her sammenligne resultaterne med over 2.000 andre nordiske funktionærers besvarelser. Og det er altså guld værd, når man skal forklare ledelsen, hvorfor vi måske skal sætte ind på et bestemt område. En anden ting, der ofte giver administrativ hovedpine, det er at holde styr på, hvem der har godkendt, læst og accepteret de interne politikker. Og det håndterer vi også direkte her. Medarbejderne får besked, læser dokumentet og kvitterer med et klik. Platformen her, den tidsstempler det hele automatisk, og det betyder, at det er slut med at jage underskrifter i støvede Excel-ark. Og til sidst så samler vi det hele i det her dashboard, og her kan du se realtids-KPI'er på alt fra quizresultater til politikkvitteringer og godkendelser. Det viser sort på hvidt, hvordan gabet mellem viden og handling lukker sig over tid. Det er ikke bare awareness. Det er et dokumenteret sikkerhedskultur, som lever op til de krav, som vi ser i for eksempel ISO 27001, GDPR, NIS2 og DORA. Så det var en meget hurtig tur gennem modulet. Hvis du vil se, hvordan det ser ud med jeres egne data, så kontakt os endelig. Vi vil vildt gerne vise det frem.